God aften alle sammen. Jeg skal lige have det hele her til at være med. Jo, undskyld min snøften og sådan, men jeg er jo lidt småsyg. Ja, jeg var på min computer, kunne jeg høre. Så giver vi det lige et par minutter. Jeg tror, jeg skærmen sidder rigtigt nu. Eller kameraet, eller hvad det hedder. Telefonen. Og jeg har taget en strepsil i munden. Bare sådan, så jeg nogenlunde kan få vejret igennem min hals. Kæberen der, der ved det, der er bare slet ingenting i dag, kan jeg se. Måske der. Jeg prøver lige her. Måske lige sådan ryger jeg frem og tilbage. Lad os se. Og nu ser det ud som om, at nu kører det bare. Vi giver det lige et minut mere. Og klokken den er nu 20. Nå, men jeg kan jo begynde at trække lidt lod her jo. Der er lidt meget træk lod om. Hvis vi starter med min engle, så vil jeg gerne sige tusind tak til jer alle sammen, fordi I har sendt noget til mig, eller kommet med noget til mig, eller et eller andet i den stil der. Det er simpelthen så flot af jer. Og jeg er virkelig beæret over, at I tænker på mig og sender mig nogle ting og sager. Det er simpelthen bare stejligt. Det er jeg bare så evigt taknemmelig for. Det skal I have tusind, tusind tak for. Vi havde hele 8, der gav mig noget her i sidste måned. Og det er jo helt vildt. 8 personer. Wow, det var meget, synes jeg. Så det jeg gør, det er, at jeg skriver fra 1 til 8 her. Det er simpelthen, jeg ikke har min hullepunch om. Det har jeg sommer. Den havde jeg lige her. Kan det være, at vi skulle lige finde et stykke papir i stedet for? Vi tager bare lige et lille hvidt karton her. Ej, vi tager den der. Så skal selv at bruge et karton på det. Hej igen, Hanne. Og hej igen, Heidi. Nå, jeg skriver lige 1-8 på den her. Det kan jeg da ikke gøre sådan. Hvad de skulle klippe dem ud først, måske, så kan jeg bedre skrive. Ej, det vil den ikke. Ej, nu må de lige holde det her. Jeg tager det karton der. Jeg vil lige ude her. Sådan der. Så tager vi det herover igen. Og så skriver vi det 1-8 her. Og jeg har fået en flue med på skærmen i dag. Sådan der.
Sådan der. Så får jeg dem lige sammen i gang. Og de 8, det er Christina Kær. Så nummer 1, nummer 2 er Heidi Vestergaard, nummer 3 er Tina Rasmussen, nummer 4 er Mette Landmose, nummer 5 er Helle Rumlund, nummer 6 er Lisbeth Holm Nielsen, nummer 7 er Pernille Nielsen, og nummer 8 er Nadja Helt Hansen. Og det er dem, der er min søde engle. Og som sagt, så er jeg bare så glad for, at I har alle sammen doneret nogle ting til mig, eller foræret mig nogle ting. Det er simpelthen bare så flot. Han skriver, dejligt, du har selskab. Ja, det er altså hyggeligt, at han flue. Nå, vi ryster godt her, og det er min engle, vi trækker lod om. Og vi gør bare sådan her, den der. Lad os kigge. Det blev nummer 6. Nummer 6 er Lisbeth Holm Nielsen. Hold op, Lisbeth. Du er god til at vinde, hva'? Tillykke, jeg har din adresse. Nå, så skal vi finde en vinder af vores konkurrence. Jeg fjerner lige de der tal her. Jeg skal kun bruge 1-4. Det er konkurrence med den der lanterne, vi skal have fundet en vinder på. I var 4, der deltog, og tusind tak, fordi I gad mig med. Det var super hyggeligt. Så må den her være nummer 4. Yes. Godt. Og dem, der har deltaget. Nummer 1, det var Gitte V. Pedersen. Nummer 2, Heidi Vestergaard. Nummer 3, Heidi Jørgensen. Nummer 4, Merete Bunde Jebsen. Og jeg har 4 her, og jeg ryster. Og jeg lægger en ned her. Jeg lægger de andre væk her. Jeg ser, der sker ingen snud her. Det er nummer 3. Det er Heidi Jørgensen. Tillykke Heidi. Og tillykke Lisbeth Holm Nielsen. I har simpelthen vundet. Og hvis I også lige skal se, hvad det er, I har vundet. Gitte har vundet. Nej, ikke Gitte, undskyld. Heidi Jørgensen har vundet den her. Fik en her. Og Lisbeth Holm Nielsen har vundet dem her. Jo, det var 4 forskellige. Yes, tillykke til vores kære venner. Og Heidi, jeg tror ikke, jeg har din adresse. Du skal sidde lige og sende mig en privat besked, hvor det er, du skriver din adresse. Så sender jeg den til dig. Lige så snart, jeg bliver helt rask. Jeg tror ikke, jeg skal på gaden i morgen nemlig. Nå. Smider vi lige dem her væk her. Nu kan vi ikke bruge til nogen. Jeg reklamerer med den her. Den har jeg simpelthen haft liggende i 2 år. Så jeg regner, nu må jeg blive nødt til at dele den med jer. Man kan også godt se, at mit lim her, det er ikke så godt, som det har været. Det er helt gult. Når man åbner op her, så ligger der sådan en lille sag inde i her. Hvor det er, der er nogle tags, jeg aldrig fik lavet færdig. Eller noget, så ja. Jeg tænker, vi måske skal prøve at lave den her lille folder også. Hvis der er stemning på det. Og ellers, hvis ikke I er hooked på den her, så kan vi lave den anden her, hvordan man skubber ud her. Og så lægger der julekort ned i. Det er dog ikke de her julekort, vi laver. Vi kan lave nogle andre nogen. Jeg har fået, skal jeg lige finde dem. Herover. Jeg mener, jeg endelig har fået dem her af Tina. Og så har jeg klippet sådan nogle her ud, jeg har fået af Helle. Nej, undskyld. Heidi. Jeg tænker, at vi kan brætte på, og så kan vi lægge dem ned i æsken, hvis det er. Så
hvad er der stemning for? Skal vi lave den her æske her, eller skal vi lave den anden æske? Hvis I er interesseret i, at det skal være den her æske her, så skal I skrive 1. Hvis I gerne vil have den her æske her, så kan I skrive 2. Og hvis der er tid nok, så laver vi måske også den anden æske, men bare ikke med indhold. Så jeg læner mig lige tilbage og får en kop kaffe. Og så venter jeg lige på, at I skriver 1 eller 2. Husk 1 og 2. Hanne siger nummer 1. Jeg ved, der er nogle flere, der kigger med. Kan I så lige svare, I kære mennesker? Heidi, jeg ved, du er der. Hun har sgu nok rent på lokum. Eller ude på altanen for at ryge. Lad os omkring lidt søvn måske. Og undskyld, der mange gange, at min stemme altså ikke er helt optimal, og jeg sidder og snøfter en hel del. Men jeg er slet ikke på toppen endnu. Overhovedet ikke. Nå, men i mellemtiden, så kan jeg også lige fortælle, at jeg er rundet de 300 på YouTube, og jeg er bare simpelthen så glad. Det er så stort, og det er så flot, at I alle sammen følger mig derinde. Og jeg håber selvfølgelig på, at vi kan få nogle flere derind, så vi kan være lidt mere fælles om nogle forskellige slags inspirationer til hinanden. Og jeg vil gerne udlove, at når vi kommer op på 500 ind på YouTube, jamen så er der en præmie for over 500 kroner i materialer. Det kan f.eks. være noget karton og alt muligt. Der bliver kun én vinder, og den vinder får for 500 kroners ting og sager. Heidi skriver, jeg skrev nummer 1. Nej, jeg kan ikke sige, at du har skrevet nummer 1, Heidi. Den har du ikke fået sat sig. Nå, vi tager 1'eren der. Den vandt. Jeg lægger lige den anden væk herop. Men I skal alle sammen have tusind tak, fordi I følger mig ind på YouTube. Jeg er simpelthen så glad for det. Så skal jeg lige have fat i den her. Vi starter med at lave æsken her. Og der har jeg simpelthen gjort klar her. Wait. Så håber jeg, at I sidder og laver den sammen med mig her. Vi skal bruge 1 af 4 karton. Eller hvis det er, I tager noget mønsterkarton, det kan I også. Jeg har valgt at lave det i hvidt. Fordi at alle mine ting, jeg laver på YouTube her, regner jeg stærkt med, bliver sådan nogle skabeloner fremover. Fordi jeg har mange ting, der er færdiglavet, så ja. Men jeg har allerede skåret lidt ud. Jeg har jo simpelthen snydt. Så for at være sikker på, at jeg ikke laver fejl, så tager jeg simpelthen tingene frem. sådan her. Det er sådan en lang en her, vi skal have lavet. Og den her. Altså hvis vi lægger den til den her og drejer den her, så skal vi lige have finde ud af. Jeg kan lige se, om den kan være med der. Det kan det godt. Den er 15,5 cm. Så vi skal have balance her 15,5 cm. Eller på den korte side, eller hvad det hedder. 15,5 cm. Du ikke? Og skærer vi også i her. Og her, der er det 23,5 cm. Og så. Der.
Han skriver, at jeg er en skrabsak. Jeg er ude fra det, fordi jeg havde snydt lidt. Og til der, der skal vi så bruge 1,5 centimeter. Her. Der falser vi. Vi skærer ikke så væk, men der skærer løg, vi falser. Vi tager 1,5 igen. Så vi er på 3. Der falser vi også. Vi falser igen, så vi er på 4,5. Og så falser vi en gang til, så vi er på 6. Og så har vi 4 feltehanen. Vi vender den op og gør akkurat det samme. Så på 1,5. Så endelig for, at den ligger lige. Jeg fik lavet den lidt skævt tidligere, så jeg måtte lave den op 3 gange. Det er typisk mig. På 3. 4,5. Og 6. Sådan der. Og så bukker vi den. Hele vejen rundt. Jo. Sådan her. Sådan som vi tager den sådan her og folder ned. Så den der, det kommer til at ligge ned her. Så vi vender den og vender den og vender den. Så har man sådan en firkant her. Vi kan se her, vi bukker den hele vejen rundt til den sidste fold. Og tager den ind der. Vi gør det samme på den anden side. Sådan der. Og der. Og så tager vi noget dobbeltklippet tape. Man kan også sagtens vælge at putte lim på. Men ja, det er jo op til en selv, hvad man synes er bedst. Når jeg laver sådan nogle her, så kan jeg bare godt lide at lave med tape. Kan I høre min flue? Min lille ven. Vi gør det også på den modsatte side. Og det er jo så kun den yderste, fordi det er den, der skal der lægge på selve bagsiden der. Eller den inderste side. Eller hvad man kan sige. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvis I sidder og laver det her sammen med mig, og I synes, det går for stærkt, så må jeg lige råbe højt, så skal jeg nok lige sætte slapper. Sådan der. Så piller vi lige det her halvøj af her. Så kan man gøre det sådan her, man lægger det ned her, og vi bunden omkring. Sådan der. Og så løfter man den bare op. Sådan der. Som vi kan se, så kommer nogle sorte streger. Det er på grund af min nejlak. Jeg er blevet nødt til at proppe nejlak på, fordi at jeg har haft min finger i blød i alt for mange timer i mandags med kaffe. Lavet kaffepapir, har jeg. Og jeg har haft den i blød i næsten en time i dag. De vil bare stadigvæk ikke være helt ren. Vi lægger noget her og drejer rundt. Den vil ikke på lige gang til. Sådan der. Trykker godt ned. Sådan der. Så er den næsten færdig. Så skal vi have lavet de her. Og det ser jo ikke særlig pænt ud, det der sidder derinde. Så jeg vil helst tage den på bagsiden. Og til der skal vi bruge 2 stykker af den her slags her. Og den her, den er 4,5 centimeter gange med op til 11,5, fordi
Der er 11,5 her. Herinde er der 11,5. Så sådan to skal vi have lavet. Så vi tager her og siger, gå væk, flue. 11,5. Nu tjekker vi lige op efter den her, fordi jeg gider simpelthen ikke at sidde og skære. 11,5, ja. Sådan der. Og den skærer vi. Jeg lige skriver, at troede, det var dig. Lyste. Det forstår jeg ikke. Hanne, du må lige forklare, hvad du mener. Nå, og så falser vi her på halvanden. Og på halvanden igen, så er vi her på 3. Sådan der. Og så skærer vi på 4,5. Sådan der. Og jeg skal lige have det væk. Vi skal så lige bruge en mere. Skal vi se, om vi er heldige. Det er vi her. Den her skal være på 11,5. Vi lægger lige det her papir væk her. Det skal vi ikke bruge mere nu. Og så tager vi den på 1,5. Så falser. Og 3. Og falser. Og 4,5. Og der skærer vi. Sådan der. Så kan man vælge, at man kan runde de her flapper her. Og det vil vi jo gerne. Men jeg har selvfølgelig ikke taget min rundebørn med her, så jeg skal lige over og hente mine runder. Et øjeblik. Der stoste, da du spurgte, om vi kunne høre fluen. Nå. Ja, det ved jeg ikke, om jeg snuser samtidig med. Nå, vi runder kun i to af hjørnerne, den og den. Ikke her om på den anden side, fordi der skal sidde bagpå. Og der kan man så vælge at putte et pyntepapir også bagpå, hvis det er det, man har lyst til. Sådan der. Så gør vi også med det her. Jeg må altså meget huske, at jeg sidder her og snuser sådan, eller snøfter. Sådan der. Yes. Gør væk med den der. Så vender vi den lige om her. Og så lægger vi det på indersiden herinde, på begge to her. Og dem sætter vi selvfølgelig op her og hernede. Lige at sætte den her. Væk lige et øjeblik her. På indersiden, sagde jeg. Det er sådan, at man er lidt syg, så man skulle trække lidt tiden syge. Og jeg har bare kunne sove på grund af de lorte håndværker, der har været her. Jeg fik at vide, at de ville starte kl. 11 her i dag. Eller 10:30. Og der ville de så også lukke for vandet. Da klokken den var 6:15, der startede de. Og der havde de så også lukket for vandet. Til al held havde jeg gjort min kaffe klar. Så jeg kunne lige stå op og drikke min morgenkaffe. Men hold fast, jeg var godt nok irriteret og vred. Fordi jeg fik at vide, at de først skulle komme der kl. 10:45 eller 10:45.
sætter vi den her lige op her. Så skal vi have den her ind på. En god idé er lige at lægge den over til her på den anden side her. Du skal ikke lægge dig ind på den nu. Kan vi lige have den til at lægge lige her. Jeg ved ikke, undskyld hvis jeg lige kommer ud fra skærmen her. Ja, det vil den ikke. Så lægger vi den bare op til kanten her. Og lægger ned, og vi tager den op her. Så vi der, yes. Hvorfor vil den ikke det? Det skal den, den er sgu langt nok. Ej, nu går det hele stykke det her. Nå, jeg må putte noget lim på. Noget ekstra lim. Det kan ikke helt kralimut her. Nå, jeg propper bare noget andet lim på. Men det kan godt kan holde. Det kommer ikke langt nok ned. Jeg bliver sgu nødt til at pille den af. Bare lige irriterende. Nå, vi gør lige sådan der. I kan ikke se det. Vel? I kan ikke se, hvad der sker der. Putter altså lige noget bogbinder lige på. Sådan er det jo altid. Jeg skal altid lave noget om. Nu kan det ikke komme noget lige over. Hvor kæft, hvor det kører godt. Så sidder hele vejen lige ud til her. Helt op til kanten, sådan der. Det var bedre. Meget bedre. Sådan der. Så fik vi fikset det. Se, så kan I slet ikke se det bagpå. Så. Vi vil den her ned her, og den er også fint. Sådan der. Yes, så tager vi den anden side. Prøver lige en nål her igen. Den har drillet lidt, den her lim her. Ej, den flue der, den her tjerm. Nå, vi fik det fikset, så skip pyt med det. Om ikke andet, så kan man altså proppe noget pyntepapir på, som jeg var inde på tidligere. Så skal vi lige lægge den her helt lige på, så nu vender den her vej op, prøv at se om det kan hjælpe. Ja. Hooray, se lige der. Kan vi lige stikke et par fingre ind her. Sådan der. Whoopsie. Og så kan jeg lige se den her. Den stak lige lidt ud her om på den anden side her. Jeg ved ikke lige hvorfor. Vi klipper den bare til. Skidt lidt med det. Nå, vi skal så blive enige med os selv, om vi vil lime bunden fast her, eller om vi bare vil have sådan, så man kan åbne i begge ender. Jeg tænker, jeg vil gerne have den limet. Så det jeg gør, det er, at jeg tager her. Og lige kører rundt her. Og så kører jeg også lige ud i kanten her. For ligesom at ramme kanterne her på. Jeg gør akkurat det samme i den anden side her. Sådan der. Så kører vi den op. Sørg for, at den ligger helt lige den her. Helt ud til kanten herude. Kan jeg gøre det på samme tid måske? Det er ikke sikkert, jeg kan det. Det tror jeg, som jeg kunne. Og så holder jeg bare lige et lille stykke tid her om på den. En god idé, det er selvfølgelig også lige at bruge sin bomfolder, eller sin false ben, eller hvad det hedder. Så man får lidt skarpere kanter. Det har jeg jo ikke gjort. Og nu gider jeg ikke rejse mig op igen. Så prøver jeg bare lige dude den her for min saks. Det kan man sagtens gøre. Ingen problem med det. Godt, så har vi den her tilbage her. Og det er jo den, vi så skal have åbnet og lukket for.
Og det er jo det, som der er her. Så på den her, der har jeg så proppet dobbeltklingende tape ind i. Det gør jeg så ikke nu. Fordi min bogbinderlim, den tørrer gennemsigtigt. Man vil nok så kunne se noget af den måske. Men ellers så må man jo lægge et stykke et eller andet her henover. Og det vi skal bruge her, jeg skal lige finde det her. Det har jeg lige her. Jeg har købt noget, der hedder A-C-E-T-A-T-E. Jeg kan ikke finde ud af at udtale den her. Det er noget transparent sheet. Noget plastikfolie. Transparent plastikfolie hedder det på dansk. Aha. Gennemsigtigt og det hele. Og jeg har købt den her hos Hensis Hobbyverden. Der er 5 stykker i. Men jeg kan ikke huske, hvor meget jeg gav. Men det var vist ikke ret meget. Og jeg har allerede skåret et ud. Og lad være med at bruge jeres skærer, fordi at den flosser og får grimme sider, som I nok kan se her måske. Og så ødelagde jeg så også lige en kniv. Men det er bare sådan et godt rød, ikke? Lad være med at gøre det samme som mig. Men sådan er det generelt med det hele. Så kommer man til at se sådan her. Man kan godt se, at den her har ligget længere. Den er blevet helt gul og det hele, også i papiret. Og den er ellers bare kridhvid, ligesom den her. Nå. Vi limer så den her på. Så skal vi bare huske, at vi skal lige have lagt den her på her. Herned til. Og der skal vi så putte lim udenom. Og sørge for, at det kommer ikke ind i. Her kan vi godt køre op her. Ej, godt nok meget dum den her. Den driller godt nok meget. Men som sagt, man kan også bare bruge noget. Dobbeltklæbende tape. Det er op til en selv. Hvad det er, man gerne vil. Vi får sådan noget her. Jeg tror lige, vi propper den her på først. Bare lige for en god ordens skyld. Nu kan det ende. Jeg gjorde sådan, så den flade ende, der var skåret. Den vender jeg opad, så den er pæn. Den er fin og pæn og det hele. Der. Så er vi lige ned her. Og ellers må vi have fat på et eller andet til at kan lægge herude. Så kan man altid bruge en dice, hvor det er, man laver nogle kræne op bag her måske, eller et eller andet. Men lad os nu se, hvordan det bliver. Bånd bare lige opad her. Det var helt ud til kanten. Det var altså irriterende den her. Jeg prøver altså lige at tage den anden. Prøver lige en mindre en her. Jeg håber, der kommer noget ud af den her. Jo, der er i hvert fald tryk på, kan jeg mærke. Det skal jeg kigge alt det her op også. Der er ikke noget, der må lykkes for mig her, hva'? Nå, vi kører nedad her igen. Det kommer også meget mere ud. Vi fortsætter. Den ser ud til, at den godt kan holde. Fordi der kommer rigtig meget ud nu. Det vil jeg også lige den her op her. Sådan der.
Sådan. Vi prøver igen. Jeg kan selvfølgelig have den finere op af her. Sådan der. Så maser vi bare ned her. Og tør kanterne af her, selvfølgelig, så der ikke ligger noget lim ud i siderne. Sådan der. Og jeg har købt mig nogle små her. Jeg tænker, at jeg godt vil putte på. Eller så kan vi... måske tage sådan her på her. Vi kan lige prøve at kigge. Men i hvert fald så er æsken der. Vi kan lige prøve at lukke den. Kan man altså lige løfte en lille smule ud i den. Ikke for meget. Igen et falsben ville have været godt. Sådan der. Så har vi en fin æske, og som sagt, så kan I jo prøve mønsterpapir her. Og herude selvfølgelig også, hvis der man har lyst til det. Lad os lige prøve, om vi kan finde et andet sødt, der kan komme på her. Den er lidt sød, den her. Lad os lige se, om vi kan få den på. Det er sådan noget 3D-agtigt. Ja, se Heidi. Jeg kan også 3D. Nå, vi skal have vores puder herinde, bror. Sådan her. Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg lige kommer ud fra skærmen, som er meget undskyld. Kom nu af, lille ven. Sådan der. Så skal vi have den her. Det har jeg fået helt en på, tror jeg. En lille en hernede. Og en der. Det blev lige pludselig mørkt. Det var mærkeligt. Det spøger her. Prøv lige den her på. Hej, de skriver, ja, det kan du da. Jeg er bare ikke så god til det, Heidi. Ikke ligesom dig. Du er sat på dygtig. Nå, vi skal lige have den her til at ligge helt lige her. Det skulle være svært. Død. Og så den her lille bandit.
Skal den her være hernede? Nej, det kan den ikke. Ej, kom så lige med den her, det var da irriterende. Hov. Du vil lige klippe noget af det her, kunne jeg lige mærke. Sådan der, så gider vi ikke med dig. Sådan der. Så skal den sidste på her. Sådan der, og så tager vi den her på. Jeg kunne jo også bare vælge at putte den røg ned til min hund. Men jeg kan selvfølgelig også bare vælge at putte sådan noget blomster på, eller noget græn, eller hvad man nu har lyst til op ad kanten der. Det var op til en selv. Jeg kan også sagtens lave en anden lukning på den, hvis man gerne vil det. Så det kan være, at de står lidt skæve måske. Nå, kyt. Så er den der. Sådan her. En nyere udgave. Pino Bambino. Det laver de herovre. Så er det den her, vi skal have lavet. Vi rydder lige hurtigt op her. Så vi er klar til den. Og så kan vi lige lakere over. Så med dig, lille ven. Sådan der. Til den her, der skal vi jo så bruge et omslag her. Og det har jeg selvfølgelig også lavet. Men jeg laver det selvfølgelig sammen med jer også. Gør de her tingene lagt sammen her. Sådan der. Godt. Og vi tager selvfølgelig vores skæremaskine frem igen. Sådan der. Og noget af mit karton. Heidi skriver, men så er du super dygtig til så meget andet, og tak så ud. Heidi skriver, fint. Så tager vi så også det her kartoffel her. Så vi kan se, at jeg er slet ikke lige med noget af det. Det vi gør her, vi tager det selvfølgelig på den her led her. Det er jo klart. Vi skal jo spare så meget som muligt her. Og den her, den er 15 cm lang. Det tager vi her. Og gennem nu det andet karton, fordi vi skal lave tags bagefter, som vi har herinde. Godt. Og her der skal vi så have den falset på 8 cm. Og 8 cm, det er det, der er herinde. Vi kan godt lige prøve at teste, bare for at være 100% sikker. Så har jeg lige min... Nå, den er væk nu. Nå, den ligger her. Måler vi henne? Okay, den er 8,5. Det får den vej. Det er fordi, den er røget lidt længere ud her, kan jeg se. Den er lidt skæv her. Skift pyt. Så der. Vi tager den på 8. For at være sikker. Yes, vi tager den på 8. På den her led her. Der. Hvad er den rigtige, jeg sidder med? Færdig. Er det forkert, jeg tog færdig? Ja, se. Så vil smage godt, jeg lige tjekke efter. Nå, vi falder så på 8.
Sådan der. Og så falser vi på 1 cm. Det vil sige på 9. Sådan der. Og så skal vi have 8 op til 9. Så vi er på 17. Og der skærer vi. Sådan der. Sådan der. Så har vi den her. Vi folder den lige her. Så har vi folderen her. Så skal vi have lavet den der herinde. Og den er lidt tricky. Den skal se sådan her ud. Når det er, vi er færdige. Så vi tager den her. Vi måler lige her. Den her, den er 10. Nej, den er 12. Den er lidt om her, så det passer lidt bedre. 12 gange 10 skal den hedde. Vi kan se, hvad vi har her. Okay, så vi tager 10 her. Det gemmer vi selvfølgelig. Og så siger vi 12 her. Sådan der. Det første vi gør, det er, at vi falser på 1. Vær sikker på, at den ligger på den rigtige led her, så den ligger med den, der hedder 12. Der falser vi på 1. Vi falser på 2. Vi vender den om modsat og falser på 1. Og vi falser på 2. Der. Sådan der. Så lægger vi den her vej her. Og der falser vi den på 1. Sådan der. Og så falser vi på 2. Sådan der. Og så skal vi lige have bukket alle vores kanter her. Så nu skulle den herinde gerne hedde 8 cm. Lad os tjekke. Det gør den så også. Ej, hvor er vi heldige. Sådan der. Og så er det, vi skal have den her, hvor der ikke er falset. Det er den, vi skal have vendt op af her. Så nu går vi ind og klipper i det her. Den her nede, den... Ej, hvor er det irriterende, at jeg fik det der lim på. Jeg håber ikke, det kommer til at skade min projekt her. Nå. Vi klipper lige op her. Her. Og det gør vi også her. Så klipper vi en smule skævt her. Bare sådan, så man lige har et lille hak. Jeg skal vise det lige om et øjeblik. Bare sådan her. Det samme gør vi ved den anden hårde. Sådan der. Så lægger vi den ned på den anden ende her. Vi klipper lige op her. Og så klipper vi lige over her. Sådan der. Sådan ser sådan her nu. Og så klipper vi lige skævt op til den anden der. Sådan der. Vi skal lige have klippet det her lidt, men lige kan jeg se. Sådan der. Jeg vender den om igen. Klipper kun en op. Og på den næste 2. Sådan der. Og så klipper jeg lidt skævt op her. Kun lige et par millimeter. Sådan der. Så har vi den. Vi fjerner lige alle de her. Husk om snusk her. Sådan der, væk med dem. Og det skal jo så foldes på den her måde her. At man tager de her små flapper, der er her, på hver sin side, lægger ned. Der skal vi så have noget lim på. Og så lægger vi den her indover, og den her indover. Og så skal vi have limet ind på. Så det første, vi gør, det er, at vi tager noget lim. Det var der.
Og vi skal lige være sikre på, at den er 100% bukket her. Sådan der. Og her. Og her. Sådan der. Vi folder lige den her ind. Og limer heroppe den her lille flap her. Og det samme gør vi også herover. På den lille flap her. Sådan der. Bøger lige lidt ind. Sådan så de ligger jævn med den anden. Sådan der. Sørg for at den ligger lige her. Der. Og der. Og så holder vi lige lidt. Man kan også bare lige binde den, når man gør sådan her. Sådan. Og så skal vi lige have lige med den her flap op på de andre herop. På vingerne her, eller hvad de hedder. Bare lige lidt her. Sådan der. Og der bliver vi lige op her. Her der er det meget vigtigt, at man ikke får puttet lim inde på det her stykke her. Fordi vi skal jo have nogle tags ned. Vi tager dem sådan lige en finger ind bagved, når det er for lige at trykke ordentligt ned her på. Vi skal jo have nogle tags ned i. Det vil sige, hvis der kommer lim på den her, eller her omme bagved, så sidder de jo fast jo. Og det gider vi ikke. Det gider vi ikke. Sådan der. Så er det bare at sætte den her lige ind på. Bare til løjer. Det vi gør her, det er, at vi skal ikke have limet den der kant. Fordi det skal jo gerne være sådan, så man kan åbne op jo. Så det jeg gør nu, det er, at jeg prøver lim på de tre sider her. Lige så for, at de er rimelig skarpe i kanterne. Sådan der. Så vender jeg den lige om her, sådan så jeg kan nogenlunde vurdere her. Lægger den op til kanten her. Sådan der. Og jeg kan eventuelt lige tage sin lineal. Og lige sørge for, at den... at den binder nede på papiret. Det er fordi jeg lige rykker den ud, langt ud her. Lige der. Sådan der. Sådan der. Så har vi vores lille holder her. Skal vi se om den passer ned i. Oho. Det var ved at sidde fast her. Det var ikke så godt. Vi prøver. Se så her. Kan vi bare lige have nedover der. Sådan der. Se lige her, hva? Det her, det kunne også være en fin gaveæske til for eksempel en scrapbook, man har, eller et eller andet. Eller en, der måske skal skrive julekort, eller telefrakort, eller sådan noget her. Så herinde i, så skal vi så have lavet nogle tags. Og der skal de jo være mindre end 8 i bredden. Så vi lige se her, hvad den her er. Måske nok lige lille nok, måske. Vi kan lige prøve at kigge, hvad den siger på langs her. Ja, hvad siger vi? Vi skal jo have den på... Hvad har vi? Vi kan lige skal bruge det, vi har her jo. Hvad er den på? 5,5. Hvordan ser det ud? Det bliver på... for meget kejle rundt. Jeg tror, vi nok bliver nødt til at gøre det. Den måtte den bare ikke særlig høj. Men så kan der også komme sløjfe på og sådan noget, jo. Nej, jeg laver noget trylle-rylle-rolleri. Det er bare at se her. Utti! Så har vi lige nogle stykker her. Og de er 7,5 brede. Og
så er de 13,5 lang. Og så kan man så lægge den her væk. Af med det ud. Eller kører det for stærkt. Så har jeg sådan nogle fine punch her. Og nu går de der kun til 2,5 tomme. Og vores kort er lidt mere end 2,5. De er 3. Men det gør ikke noget. Fordi så skal I bare se, vi kan snude. Undskyld. Jeg tror, vi tager den her. Så vender man den om. Så får den pæne side, der vender ned mod af her. Og den grimme side opad. Så gør man sådan her. Stikker den ind her. Holder øje med kanten her. Og ser, hvor den er henne af. Og så skal den gerne være helt op til kanten. Jeg tror, det cirka er cirka her. Så trykker jeg bare ned på den her. Så vil den automatisk sidde fast her, fordi den er lidt bredere end normalt er. Det gør ikke noget. Jeg river den bare ud sådan her. Sådan der. Så er selvfølgelig min saks. Så kan man vælge at klippe den lige over her. Eller man kan runde dem. Det bestemmer man selv. Nu klipper man bare lige over. Det er ikke så pæne. Det bliver bedre. Det er bedre. Ja, sådan der. Og bare stille af. De ser super flotte ud hernede i, ikke? Vi laver lige et par stykker mere. Bare lige for en god ordens skyld. Hold øje med den hernede. Så der kom jeg ikke helt ud til alle eller begge sider, men hold lige det. Det gør ikke noget. Det ser man ikke, når musikken den spiller. Og man alligevel slukker lyset, så ja, hvad ser det ikke? Sådan her. Og her der kan man jo se med det samme, at de er lidt skæve, men det gør ikke noget. Så tager vi bare de to der. Sådan der. Så lægger vi lige de andre væk her igen. Så er den sådan her. Med to tags ind i. Så kan man så også putte noget fladeflade på den her. Jeg tænker, at vi skal blive i samme serie som den anden. Så bliver udenpå. Så lad os da lige se dem alle sammen her. Man behøver jo ikke at lave den i 3D, hvis man ikke har lyst til det. Det ser rigtig sød ud, den her. Der er både en isbjørn og en sæl og en ugle på. Der er det hele. Og der er også den her. Ej, den bliver for bred. Det skulle nok være derude, så. Nå. Prøv lige at kigge på det her. Hold op, der er mange dele hernede i. Nå, der var også kun 3. Nå, vi putter det bare på. Det er okay. Jeg kan lige finde min tape igen. Ej, hvor det regner nu. Undskyld. Det må jeg undskyld. Sådan der. Og
Lisbeth skriver, hvad nummer har Toppers. 2 sekunder, skal jeg lige kigge. De her, de har, jeg tror, de hedder 3D Toppers HC10808. De ser sådan her ud. Der er 3 lag i. Ved dem alle sammen. Ja, det hedder de. HC10808. De findes i rigtig mange fasoner. I der flue der, den bliver sgu ved. Den er vist blevet lidt vild med mig. Men jeg er ikke vild med den. Se. Kom ikke, flue. Jeg har jo også købt de andre her, Lisbeth. Det ved jeg ikke, om du så i starten. Hvor blev den sidste af? Og der fik jeg slet ikke op her. Sådan der. Altså, jeg købte de 3 slags her. Og den her med lanterner. Og fugle og dørdyr og alt muligt. De hedder HC. Undskyld. HC 10794. Det havde vi, og den her. Den hedder HC 11344. De er nemlig rigtig, rigtig søde. Og skal man lige lave et hurtigt julekort eller et tag eller et eller andet, så de er perfekte, den her. Jeg skal altså lige have en tårdrik. 2 sekunder. Sådan der. Vi skal lige have noget mere liv. Der kom lige lidt for mange ting ind på bordet her. Kunne jeg ikke lige have. Lisbeth skriver mange tak, og så spørger Hanne, har du regnvejr? Ja, det skal jeg da lige love for, jeg har. Hvis det ikke er snotten, der løber, så er det regnen, der driver. Kom så her, lille ven. Det er nok lige stor nok, den her. Nå. Kunne ikke have gjort noget. De er lidt dumme at skille af dem her, når man har klippet i dem. Så stopper det med at regne. Fantastisk. Nå, lige ved man, at det er lige mere. Lad os så se, om vi kan få samlet det her pjat her. Lisbeth skriver, nu var den med isbjørnene, jeg synes, der var søde. Har en datter, der flere gange har arbejdet på indlandsisen og har desværre været med til at skyde en isbjørn. Op for pokker. Ja, så det gør, at man lige kan sende sådan en lille sød isbjørn. Men de er super søde, de her isbjørne her. Jeg kan lige prøve at vise, hvordan de ser ud bagefter her. Jo, jeg fik pillet altså med.
sådan der. Og så en lille sal her til sidst. Det må jeg undskylde. Så. Tag os lige den her på her. Whoopsie. Sådan der. Det blev lidt skæv. En pyt, det ser man ikke. Og som sagt, så kan man altså også godt bruge noget pyntepapir til det her. Det ville jeg nok gøre, hvis det var, at jeg skulle have sendt den til en eller anden. Men hvid er jo også pæn, altså. Så kan man jo, man kan jo sværte kanterne lyseblå måske, når nu er det det her. Det ville være rigtig, rigtig flot, at de ville måske proppe en snifnuk på eller noget, altså. Sådan der. Kan vi lige sætte det her på her. Sådan der. Sådan. Ej, det blev sød. Og herinde har vi så vores små tags her. Og så kunne vi måske give... vi laver sådan en her. Undskyld, jeg lige rækker ind over her. Lad os se. Kan vi ikke lige give det lidt farve måske? Hvad har vi i nærheden? Det var min kat, der var der. Hej, skat. Det er jo ikke værd. Så vil jeg vælge det hele ned her om bagved. Vi kan da lige tage et hjørne her. Der er ikke noget her, der har en lækker farve. Nej. Jo, her. Og så her. Så kan vi da lige nuppe en lille rum her. Hvor mange havde vi taget? 2. Der vil jeg bare lige til. Nå, det blev ikke så god. Hov. Øv. Jeg er bare bange for, at jeg kommer til at gøre det for langt inden. Sådan der. Så jeg nok sværte kanterne blå på det her, hvis det var det. Okay, men så kan jeg bare ikke se det blå her på. Nå. Der er lidt over. Nå, men vi kan da lige limpe den på alligevel. Det er flue det, altså. Ja, okay, det har en lidt anden farve end selve taget. Det er okay. Skidt pyt. Og hvis jeg nu var til en, som skulle bruge et par tags eller et eller andet, der ikke selv scrapper, så ville jeg nok pynte dem her. Men hvis nu er til en scrapper, så kan man jo godt bare give sådan en her, og så måske lægge noget pyntepapir ned i, eller nogle små klistermærker, eller whatsoever. Og så den her, og så ned i æsken her. Jeg håber, den ikke er blevet for høj. Det er den ikke. Så der. Og så lukker vi den. Og så har vi simpelthen et stykke skæviske. Det ser da også rigtig sød ud, så ligner ligesom de står og leger i baggrunden. Ej, hvor sødt. Og husk nu, man kan jo også lægge et eller andet bagi, eller prop et andet hvidt på bagi, og så skrive. Lave det som et skrivefelt. Det kan man også godt. Så jeg tror bare, vi holder os til den her ene æske her i dag. Jeg synes ikke rigtig, jeg kan ret meget mere nu. Jeg er lige færdig. Jeg tror bare, jeg vil gå ind i seng, tror jeg. Og putte sove. Jeg har lige mosket helt i stykker på den her. Der er slet ikke noget, der holder det mere. Så er det godt, jeg lige har lavet en ny her. Så der er det alt for i dag. Skulle jeg lige hurtigt vise de der isbjørn, der også er
Der er sådan en her, hvor de ligger ned med en fisk. Der er en, hvor der er, den står midt med en elg. Og en ildener og en sæl. Og den er også sød. En sæl og en pingvin. Og en sæl og en fisk. Og her er det to isbjørne. Og den er også sød. En lille fisk. Og den sidste. Der er den selv ude og fange en fisk. Ej, de er altså rigtig søde, det synes jeg. Super, super søde. Og der er dem her. Så der kan være bedre for et lille overblik over, hvad det er der i. Og som sagt, som jeg sagde til at starte med i filmen, så skal I alle sammen have et stort tusind tak, fordi at vi er kommet op på 300 følgere på YouTube. Og når vi kommer op på de 500, så er præmien simpelthen, det er, at man får en gevinst på 500 kroner. Det kan indeholde alt lige fra papir til en eller anden skærmestil måske. Det kommer lige an på, jeg lader være med larm. Det kommer lige an på vind og vejr. Men i hvert fald er gevinsten på 500 kroner. Og der får man en masse lækre ting og sager for dem. Hanne skriver, ja, så er det jo bare at gå i gang. Jamen, det er det nemlig, Hanne. Og bare sige, jeg lavede ikke så mange fejl i dag, hva'? Jeg er blevet lidt god. Og Hanne skriver, tak for i aften. Og Hanne skriver, tak for i aften og god bedring. Jo, tak for det. Og I må også bare have en super ren dejlig aften. Der er jo stadig noget tilbage, bare ikke for mig. Og så tak fordi I gad at kigge med. Og husk nu, vi har to vinder. Jeg driver dem lige fremme her, vores vinder. Hov, for pokker. Her, der var det Lisbeth Holm Nielsen, der vandt de her ark her. Det er min engle. Det er alle jer, der har givet noget, jeg har trukket lod om i dag. Og den her med konkurrence med lanterner, der var det Heidi Jørgensen, der vandt det her. Stort tillykke til jer, og I må have en dejlig dag. Vi ses derude, og pas på hinanden og på jer selv. Man ved aldrig, hvornår der sker noget. Så vi ses. Hej hej.